Velkommen til Valleys UHC sæson 1. Vi er en masse mennesker. Vi er en masse mennesker klar her. Og vi skal altså spille UHC, også kendt som Ultra Hardcore, som går ud på, at vi er en masse mennesker, som bliver tippet ud et random sted her på mappet. Og hvis man tager skade, så kan man altså ikke bare få det tilbage, medmindre du har nogle golden apples, eller får brygget nogle lækre regeneration potions. Og så gætter det altså bare om at være den sidste mand tilbage. Vi er altså 8 mennesker samlet her i dag. Vi har Festaben, Shadys, Mr. Spyplant, Laust, også kaldt Team L, og Judix, Foxy, og Emil Trier, og selvfølgelig mig selv. Og det bliver pisse godt. Og skriv endelig ned i kommentarfeltet, hvem tror I, der vinder denne her sæson af Valleys UHC? Og lad os komme i gang. Okay, folkens, vi er lige livet callet med alle de andre, og vi skal nu til at starte det her Ultra Hardcore. Altså, Jacob fortalte ligesom alle reglerne og sådan noget der. Til jer, som ikke kender Ultra Hardcore, så er det egentlig bare, at den sidste mand overlevende vinder. Og vi har en border, der shrinker. Mappet, det er 3000x3000, og hvis man mister liv, så får man mig igen. I kan se livene deroppe i toppen, så det er sådan super simpelt, og så gælder det bare om at skaffe ressourcer og nakke hinanden. Efter 20 minutter må vi nakke hinanden, så det første afsnit, der må vi ikke nakke hinanden. Men det her afsnit, det går så ud på, at vi lige starter ud, og vi skaffer ting og sådan noget der. Det vil jeg bare lige hurtigt sige. Jeg tror, mangler vi noget? Sker der noget efterhånden? Jeg ved ikke, om vi venter vist bare på en countdown lige nu. Så jeg vender tilbage lige snart, at vi er kommet ind i game. Okay, jeg aner ikke, hvad vi står og laver lige nu. Vi står bare alle sammen og slår på festdagen. Spillet begynder! Hey! Okay, så er det nu. Okay, hvad skal vi skynde os? Vi skal have noget træ eller først, ikke? Så starter vi. Der er sket en fejl. Vi skal lige finde ud af, hvad fejlen er. Sådan der, vi er kommet ud. Okay, let's go. Okay, vi er i en ørken. Der er noget træ derovre, og vi må ikke miste liv. Jeg skal ikke løbe ind i en kaktus. Det er seriøst det sidste, jeg skal. Og hvis vi lige skal lave nogle dream taktikker. Okay, jeg får ikke nogen pinde ud af det der. Det var da super nederen. Der var ikke noget dream taktik over det der overhovedet. Spørgsmålet er, om jeg skulle have en light pack på. Det ved jeg ikke, om det ville være smart. Er alle tippet? Yes, skriver jeg i hvert fald. Jeg ved ikke lige, om de andre de er. Okay, de skriver også ja. Perfekt. Okay, så vi er simpelthen i gang nu. Det bliver spændende. Det her. Vi skaffer lige 103, tror jeg. Skal vi lige prøve speedrun ned til at få nogle gode ressourcer? Det tror jeg måske vi skal. Og jeg tror også lige, jeg tager en light pack på. Den der vil jeg gerne have på. Og hvor har jeg min anden henne? Hallo? Okay, er jeg blind lige nu? Jeg er mega blind, føler jeg. Nå, den er der. Okay, ja, det giver mening. Sådan der. Boom. Alright, jeg har mine texture packs i orden. Spørgsmålet er, om jeg også går default på, fordi jeg plejer nemlig ikke at kunne lide det der... Hvad det hedder? Sådan der. Jeg plejer ikke kunne lide det der... Det der weed, der er i den nye default pack i 1.16.15. Det skulle jeg måske have ordnet inden, men nu gør vi det nu. Og så burde vi vinde nu. Altså, det burde vi forhåbentlig. Nå, jeg ved ikke helt, hvad min taktik er. Jeg tror, vi skal have en enchantet eller sådan noget der. Fordi at ellers så har man ingen chance, ved jeg. Vi skal have golden apples, vi skal have en enchantet. Noget, som jeg faktisk lige vil undersøge, det var, om der var et tempel. Eller sådan en pyramide ude i ørkenen. Der er en kylling der. Alright. Jamen, lad os lige starte med at få nakket den måske. Wow! Oh, der er reset. Okay, ja, yeah, weird. Den virker ikke helt, tror jeg. Lad os lige starte med at gøre sådan der. Og, oj, yes, yes. Og så, det var ikke det, jeg ville. Sådan der måske. Der. Og så nakker vi den her. Sådan der. Alright. Spørgsmålet er... Nej, vi skal nok... Vi skal bruge noget iron, inden vi nakker alle de her kyllinger. Fordi jeg ved nemlig, at vi kan bare bruge en flint and steel, så får vi cooked mad i stedet for. Men måske er mad bare ikke det vigtigste. Jeg ved det ikke helt. I don't know. Sådan der. Der var lige 3 sten i hvert fald. Og vi skal passe på ikke at miste liv. Oh my god. Okay, det er sindssygt længe siden jeg sidst har spillet det her. Altså, de sidste gang jeg spillede sådan noget her, det var i de helt gamle Cassiopeia tider. Det er sådan 5 år siden eller sådan noget. Der spillede jeg sådan noget her. Det var det sidste gang jeg spillede det. Vi har heldigvis stadigvæk vores mad. Jeg tror, altså vi er rimelig good to go. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal bruge. Jeg vil rigtig gerne have et tempel. Det kunne være rigtig lækkert lige at finde. Sådan der måske. Er der en max render distance på det her? Det ser ud til, at der er noget lavasø her. Det er måske også meget godt. Lad os lige teste. Nej, det er der ikke, eller hvad? Okay, jeg står oven på det her, så bare lige for at teste. Yes, der var simpelthen lavasø. Fedt nok. Okay, så det kan vi faktisk rent faktisk bruge til, når vi skal til Nether. Det er selvfølgelig super godt, hvis vi speedrunner det en lille smule. Hvad er det der? Wow, et biome. Okay, hvad kan vi bruge det biome til? Ikke en pind, ved jeg. Folk de har noget getting an upgrade og sådan noget. Altså, jeg ved ikke hvorfor. Jeg er helt ude ved borderen. Men borderen er her.
Det er noget med, at borderen den shrinker vist. Og lige snart du kommer ud for borderen, hvor hurtigt går det? Er den allerede i gang? Det ved jeg ikke, om den er. Næh, vel? Er den i gang? Bevæger den sig? Nej, den bevæger sig ikke, ser det ud til. Ikke nu tror jeg. Okay, nå. Hvad er det? Der er en landsby derovre. Perfekt, mand. Så har vi en masse mad. Og vi, jeg ved ikke, har jeg mit crafting til med? Jeg har mit crafting til med. Okay. Vi har en landsby, det er super godt. Mega, mega godt. Og så, ja, så er vi faktisk rimelig good to go. Jeg ved ikke, hvad vi ellers skal få over for landsbyen. Det kan være, der er diamonds inde i en blacksmith. Det kunne være ret lækkert. Vi håber lidt på i hvert fald at få en rigtig god start, så vi kan... Altså, jeg vil helst ikke sådan alt for meget ned af mine, selvom jeg godt ved, at vi kommer til at skulle ned af mine ret meget. Der er en masse mad, ved jeg. Lad os lige få gjort... Hvad var det, jeg ville? Er der ikke noget sten et eller andet sted? Noget sten. Ikke i nærheden i hvert fald. Jeg tror lige, jeg ville... jeg vil lige ned under. Nej, det kan man selvfølgelig ikke her måske. Eller kan man det? Kan man? Er der sten hernede? Jeg tester lige hurtigt. Please give mig sten. Jeg hopper bare lige. Okay, jeg er ikke den første. Ej, hvor er jeg dum, mand. Hvor er jeg mega dum. Heldigvis så håber jeg lidt på, at der er noget golden apple her. Det var mega dumt, det der. Jeg mistede lige forhold af mit liv. Altså, hold da op, mand. Det var totalt dumt. Det kommer ikke til at ske igen. Altså, jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke lige tænkte over det. Men det gjorde jeg simpelthen ikke. Jeg er lidt bange for... folk, de får bare upgrades og alt muligt. Okay, jeg er lidt bange for den der anvil... Eller ikke anvil, den der... hvad det hedder... Den iron golem der. Jeg ved ikke helt, om jeg har lyst til at slå den ihjel. Fordi det er jo ikke som sådan et speedrun. Hov. Wow, weird. Det er jo ikke som sådan et speedrun. Jeg behøver ikke at slå den der iron golem ihjel for at få nogle gode ting. Under alle omstændigheder kommer vi til at få iron på et tidspunkt, så det er ikke sådan, fordi at det er mega livsnødvendigt at slå den der iron golem ihjel. Jeg tænker bare, at vi skal have en masse mad, fordi altså, så er vi rimelig good to go, ikke? Og så tror jeg også, at vi skal have, hvis der er en blacksmith eller et eller andet. Hvorfor får folk monster hunter? Jeg tror faktisk, monster det var slået fra. Weird. Det er vist noget med, at det ikke bliver nat. Det er også super rart, fordi så behøver vi ikke at frygte mobs og sådan noget der, og miste liv til dem og alt sådan noget der. Så det er selvfølgelig også mega lækkert. Hvad er der herinde i? Der er ikke noget. Okay, jeg har faktisk ikke rigtig set, at der var sådan nogen der nogensinde før. Barrels inde i en, sådan et sted her. Det vidste jeg faktisk ikke, der kunne være. Men det er der åbenbart. Der er seriøst også en mesa-biome derovre. Hvad er chancen lige for det her? Det her det er jo et sindssygt seed. Det er jo et vanvittigt seed. Det er faktisk ret fedt. Men ærgerligt, det ikke er sådan en survival-serie eller sådan noget. Det er virkelig... hold da op, mand, et seed. Det er ret sindssygt. Er det en blacksmith? Det er simpelthen en blacksmith. Lad os se, hvad der er herinde. Oh my god. No way. Diamonds sådan der. Yes, diamonds. Sådan der. Sindssygt, mand. Oh my god. Prøv at se folk, de ting. Jeg var den første til at finde diamonds, tror jeg. Lol. Ej, det er fedt. Det er mega fedt. Okay, der er ikke noget der. Vi kan faktisk lave en diamond pickaxe allerede nu, og så kan vi få obsidian, så kan vi komme til nether. Det tror jeg, vi gør. Vi laver en diamond pickaxe allerede nu. Sådan der, og der. Yes, super. David, jeg kommer og stjæler. Det må han ikke. Jeg må ikke stjæle. Jeg tror, skal vi også lave en... Nej, ikke en skov. Jeg vil have sådan en her igen. Bare i det her. Okay, sådan der. Og så rydder vi lige lidt ud her måske, hvad vi kan bruge. Vi har æbler, det skal vi nemlig beholde. Sådan der, og det er selvfølgelig også godt med nogle blocks. Jeg beholder bare det der. Og så dem her, den laver vi lige om til det her. Hårvand kan vi lige gøre sådan her. Bum. Der. Og der. Masser af mad. Det er sindssygt. Let's go. Sådan der, så er vi altså good to go. Vi mangler ikke noget faktisk. Altså som i slet ikke. Det tror jeg virkelig ikke, vi gør. Den der ryger derind. Og sådan der. Okay, super. Vi skal ned og mine, tror jeg. Nej, vent. Måske skal jeg lige... Jeg beholder lige den der sten pickaxe, fordi at... ja, så kan vi ligesom lige mine ned, og så bruger vi ikke vores diamond pickaxe til det hele. Okay, skal vi ned og have flere diamonds? Vi skal ned og have noget iron, tror jeg. Spørgsmålet er, om vi skal finde en mine, eller om vi bare skal mine ned og lave vores egen. Jeg ved det ikke helt. Jeg tror måske, det går hurtigere, hvis vi bare finder en. Så det tror jeg lige hurtigt, vi gør, hvis vi kan. Jeg håber. Nu må vi prøve at se. Jeg ved ikke, hvor lang tid der er gået, men det er vist noget med, at der er en timer, og så skriver den i chatten, når der ligesom er gået et helt afsnit. Indtil videre, så aner jeg ikke, hvor lang tid der er gået. Men han fandt også diamonds. Hack. Skriver vi lige. Sådan. GG. Er der en mine her? Nej, det ser ikke sådan ud. Nej, okay, vi skal lige passe på ikke at miste liv her. Sådan der. Alright, og vi skal selvfølgelig også bruge guld. Vi skal bruge alt det guld, vi kan finde. Jeg er sådan lidt, altså der må der næsten... Jeg ved, der er rigtig meget guld inde i sådan nogle templer, men det ser bare ikke ud som om, at... Jo, deserten, den fortsætter herovre. Det kan være, der er et tempel. Vi kan være heldige. Så jeg tror lige, vi løber... Er det et tempel? Vent lige lidt. Hvis skatten er inden for området... Okay, vi kan være heldige lige nu. Det kan vi. Vi kan være mega, mega heldige. Der ser ud til at være en mine der. Jeg ved det ikke helt. Var det en mine? Ellers så løber vi nemlig bare lige tilbage til den bagefter. Det er ikke en mine. Okay, godt nok.
Der er altså tæt. Nej, det er en by mere. Hvad? Og der er køer også. Men vi skal jo ikke bruge en by mere, medmindre der er, hvad hedder det, blacksmith inden for området. Hvad er det her? Hvad i alverden er det her? Det ved jeg ikke, hvad er. Der er ikke noget nedenunder. Okay, jeg har ikke set sådan noget derfor. Hvis vi skal have potions. Hvis vi skal have potions på et tidspunkt. Væk med den der, den skal vi nok ikke bruge til så meget. Oh, der var guld. Let's go. Let's go. Og noget brød. Lapis skal vi også bruge, hvis vi skal have en tjern. Det er altid godt lige at tage. Og så tror jeg altså også lige, vi tager lidt mere mad her. Ikke fordi vi som sådan skal bruge det. Jeg tror faktisk slet ikke, vi skal bruge det mad der. Det tror jeg ikke. Men det er mere så, de andre også heller ikke kan få det. Det er måske også meget godt. Eller også så er det bare spild af tid. Altså det ved jeg ikke. Det er måske bare spild af tid. Chancen for, at der er nogen, der kommer herover. Borderen rykker sig heller ikke lige nu. Gør den det? Nej, det ser ikke sådan noget. Okay, I don't know. Sådan der. Så har vi i hvert fald til, at vi kan. Åh, det er en mine måske. Men det er dumt at være helt herude ved borderen, tror jeg. Så vi skal ikke mine her. Vi skal. Jeg vil stadig gerne finde et tempel. Altså, den fortsætter jo sådan set herovre. Hvis der er et tempel, så kunne vi få sindssygt meget guld. Vi har allerede fået en lille smule guld, men ikke helt nok. Altså til at lave golden apples og sådan noget der. Vi vil gerne have, så vi kan lave golden apples. Det kunne være ret lækkert. Jeg ved ikke, om der er et tempel. Jeg leder. Det ser ikke ud til. Er det et tempel? Eller er det en landsby mere? Seriøst, hvis det er en landsby. Det er en landsby mere. Ej, nu stopper det. Nu stopper de her landsbyer. Hvorfor er jeg så? Altså, jeg er heldig, men jeg er uheldig. Jeg finder tre landsbyer. Hvad sker der lige for det? Og jeg kan ikke engang finde et tempel. Det var da imponerende. Okay, der kommer normalt skov derover. Vi kan bare ikke rigtig bruge det her. Men mindre der er en blacksmith, så kunne det være ret lækkert, men jeg ved det ikke helt. Altså, jeg gider bare ikke de der normale bygninger. Jeg gider ikke det der mad mere. Nu skal vi egentlig bare have. Er det en blacksmith? Nej, det er det ikke. Der er ikke nogen blacksmith her, er der det? Det ser ikke sådan ud. Nej, er der noget med, at der er noget her nede i bunden af den her? Det ved jeg ikke, om der er. Nej, det ser ikke sådan ud. Jeg ved ikke, om der er kister inde i nogle af de her bygninger. Måske inde i den her, vent lidt. Jeg skal lige undersøge det. Er der noget inde i den her? Der er en grindstone. Eller en skotter. Nej, det kan vi så ikke bruge til noget. Hvis der havde været en grindstone, så kunne vi måske bruge til noget. En seng. Den er god ind til nether, hvis vi skal, nakke nogen. Jeg tror bare, vi løber videre. Altså, vi skal ikke som sådan. Vi skal ikke som sådan bruge noget i den landsby der, egentlig. Vi skal bare passe på ikke at miste liv her. Jeg vil gerne finde en mine snart, tror jeg. Det kunne være ret lækkert. Vi kan ikke rigtig finde et tempel, tror jeg. Så, nej, vent, deserten den fortsætter her. Okay, det er faktisk en ret stor desert. Det er det faktisk. Hvis jeg bare kunne finde et tempel, så kunne det være, at der var sindssygt meget guld. Og acquire hardware. Ja, det er fint. De er nede af mine iron. Prøv at høre, de har deres prioriteter. Det er helt forkert sted. Det er helt 100. Jeg er i fuld gang med. Altså, armor, det kan man altid få. Man kan altid få armor. Det er ikke det vigtige. Altså, det er noget, som. Altså, det jeg tænker, det er. Nede i minen. Hvad er chancen for, at der er nogen, der finder mig der? Ret lille. Hvad er chancen for, at der er nogen, der finder mig på overfladen? Ret stor. Og man må ikke nakke i det første afsnit, så selvfølgelig skal jeg bruge det første afsnit sådan op på overfladen. Det er da helt 100, altså. Og jeg skal bare løbe rundt, og så skal jeg få de ting, som jeg ikke kan få, lige snart at PvP'en der ligesom er gået i gang. Så min taktik, det er ligesom bare at løbe rundt op på overfladen. Lige snart der er PvP slået til, så er det altså der, hvor at, vi skal ned i minen. Det er der, hvor vi skal ned og have vores armor og en masse diamonds. Vi skal kunne charme det. Alt sådan der. Spørgsmålet er, altså nu vil jeg rigtig gerne finde bare et lille tempel. Det er en rigtig, rigtig stor desert det her. Og jeg kan ikke engang finde et tempel. Det var da imponerende. Men altså, ja, hvad var det, jeg ville gerne med at sige? Det ved jeg ikke helt. Vi skal bruge noget mere, der seriøst, en village mere. 4 villages! Er det her en joke, eller er det en prank, eller hvad foregår der lige her? How, man? Okay, det kan være, der er en blacksmith. Det kan være, vi kan få flere diamonds. Det kunne jo godt være. Foxy, han har simpelthen armor nu. Det er helt fint, hvis han har de prioriteringer. Det er helt vildt godt. Det er, der er intet der. Vi er simpelthen i gang altså med at løbe rundt her. Det er min prioritering, og sådan er det. Lad os lige prøve at se. Er der noget her? Er der en blacksmith? Der er en hest. Det kan vi selvfølgelig godt bruge på et tidspunkt. Er der noget heroppe? Nu kigger jeg lige. Jeg skal ikke falde ned igennem midten. Det er det sidste, jeg skal. Der er noget der. Brød simpelthen, wow. Hvad er det bedste, de kunne finde på? Jeg står lige og holder øje her. Der er ikke nogen blacksmith, vel? Nej. Det ser ikke sådan noget. Okay, vi skal bare ned igen. Det bliver vi nødt til. Der er ikke rigtig noget andet for. Vi tager ned. Og så tror jeg. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal gøre. Jeg ved ikke helt. Ja, I don't know. Jeg vil gerne have en mine på et tidspunkt. Men heller ikke endnu. Kan vi komme ind her? Er der noget her? En kiste med noget kaktus og noget brød. Yes, det er så i orden. Der var ikke lige det vildeste. Hvordan døde den kaktus der? Okay, weird. Okay, der er faktisk ret mange kister inde i de her bygninger her, uden jeg sådan rigtig vidste. Det kunne være, at vi skulle tjekke dem alle sammen igennem. Er der noget her? Et cardboard, eller hvad det hedder? Okay, nej, ved I hvad? Jeg tror, vi dropper det. Jeg tror, der. Nej. Skal vi droppe det?
Skal vi droppe de her mærkelige bygninger her? Det virker lidt som om vi burde gøre det. Hvor langt er vi fra borderen? Jeg kan ikke se borderen. Det er fint. Skal vi ned i minen? Hvad sker der? Du har stadig fuld liv. Øj! Åh, der er mange... Hvad? Fox, jeg har mistet mange liv. What? Okay, det er en god ting. Det er en ret god ting. Jeg ved ikke, hvilken vej kom jeg fra. Jeg tror, jeg kom fra den modsatte vej, end den, jeg løber nu. Forhåbentlig er det den rette vej, jeg løber. Jeg ved det ikke helt. I don't know. Jeg vil bare gerne finde et tempel. Altså, jeg vil ikke ned i mine endnu. Jeg ved godt, der var en mine derovre, men jeg vil ikke derned endnu. Jeg vil seriøst finde et tempel, fordi at hvis jeg kan få så sindssygt meget guld for sådan et tempel, så er det 100% worth it. Og jeg skal selvfølgelig nok passe på. Nå, jeg har da også TNT i et tempel. Okay, det åbner op for nogle sjove ting, hvis vi finder sådan et. Men jeg tvivler. Det kan også være, at de bare har fjernet templer. Det kunne godt være. De har bare fjernet templer fuldstændig for spillet. Det er selvfølgelig også en mulighed, men det tror jeg ikke. Ikke hvis der er alle de andre ting. Altså hvis der er Mesa Biome, hvis der er altså alle sådan nogle sjove biomes. Og så, så de burde ikke have fjernet templer. Det kan jeg slet ikke. Det vil jeg ikke, altså. Så det vil jeg ikke kunne klare. Det vil jeg ikke. Okay, og Jacob har først lige fået en iron pickaxe nu. Borderne her, men der er en portal derovre. Det kan være vi heldige. Det er også en brønd. Ja, jeg ved ikke om der er noget derovre. Det ser ikke sådan noget. Okay, jeg undersøger lige den her portal her, tænker jeg. Wow, min stemme, sorry. Jeg undersøger lige portalen. Nej, den er ude for rækkevidde. Vent, borderen, shrinker den nu? Nej, det gør den ikke. Kan jeg nå den der? Det ved jeg ikke om jeg kan. Det er instant death, hvis man kommer ud fra borderen, by the way, så det skal jeg ikke rigtigt. Den kan vi ikke nå. Det kan vi ikke. Jeg tør ikke engang at risk det. Det vil jeg ikke. Men der var altså en portal der. Det kan faktisk betyde nogle gange, at der er flere portaler i nærheden. Der var lidt lag. Det var lidt mærkeligt. Det kan nogle gange betyde, at der er flere portaler i nærheden. Jeg ved det ikke helt. Lad os lige prøve at se, om der er nogle flere. Eller bare et eller andet. Det ved jeg ikke, om der er. Der var en kanin, der døde lige før. Okay. Der er en lavapøl der igen. Okay. Det er fint nok, så vi faktisk lave vores helt egen portal. Det er okay. Det er vist noget med, altså nu må I ikke hænge mig op på det, men det er noget med, jeg har set, at Mr. Spyplan var begyndt på noget speedrun eller noget, så det skulle faktisk ikke undre mig, hvis han er mega tryhard. Han har mistet et halvt hjert, og Emil har stadigvæk fuldt liv. Okay, damn, hvorfor løber jeg bare rundt i sådan en kæmpe ørken? Der er tempel! Der er tempel, folkens, vi har fundet et tempel, og jeg tror, hvor mange blocks har vi? Vi har noget træ, men det vil jeg helst ikke bruge. Vi skal bruge nogle flere blokke, ellers nej, vi graver os bare ned. Det er det, vi gør. Okay, vi har fundet et tempel, det er super godt det her. Vi skal lige hurtigt spise lidt her. Sådan der, og forhåbentlig kan vi finde en masse guld. Jeg ved det ikke helt, lad os prøve at undersøge det. Ned her, sådan der. Og ikke miste liv her. Der, og så ned her i siden. Sådan der. Alright, jamen så skal vi bare lige overleve det her. Lad os prøve at se, okay, der er faldet noget sand ned her. Ja. Okay, vent. Der er en anden, der har været her. Der er en anden, der simpelthen har været her. Det er lidt nøjeren, faktisk. Så det vil sige... not today, thank you. Lol. What? Okay, men hvem er så klog at tænke, at man skal loote TNT'en også? Og tage alting. Men samtidig, det er en, der har taget alting. Og normalt kan man ikke bruge alting i kisterne. Så det er en, der tænker langt med hensyn til, at man skal tage TNT'en. Men det er også en, der tænker ikke så langt, fordi personen har bare taget alt. Og der er ingen grund til at fylde sit inventory med alting. Hvad står der der? Det galte om at have så lidt liv som muligt, right? What fuck, jeg vil dø. Wow, okay. Nå, jeg tror, jeg skal også passe på den border der. Jeg vil helst ikke være så tæt på borderen. Det er lidt nøjeren, vil jeg sige. Det er det faktisk lidt. Skal vi løbe op i mesaen? Der er også sindssygt meget guld ind i sådan en mesa, jo. Det havde jeg lige fuldstændig glemt, men til gengæld er også en lille smule farligt. Så jeg ved ikke, om det er worth it. Vi gør lige sådan der. Vent, har jeg ikke flere? Jeg har næsten ikke nogen blocks, jo. Damn. Hvorfor? Det ved jeg ikke lige, hvorfor. Det var fordi, jeg brugte dem. Hvad laver jeg? Okay, sådan der. Okay, lad os prøve at se her. Please sig, der er guld. Bare lige i nærheden, måske. Det kunne være ret lækkert. Lad os prøve at se. Undersøg lige sadien. Fald ned der. Okay, udgang, længere ned, ikke noget der. Alright, kul, der er guld der. Okay, mandat. Super. Okay, så vi har guld. Det er sindssygt godt, at vi lige fandt sådan en her, sådan en mine her i en mesa. Fordi inde i de her miner, der er i mesaen, der er, der er sindssygt meget guld. Og det er sindssygt godt til, hvis vi skal have golden apples og sådan noget. Så hvis vi bare kan få en masse golden apples, så vil det være helt perfekt. Sådan der. Der. Bum. Alright, der er mere guld her simpelthen. Det er mega fedt. Jeg ved ikke, om der er nogen mobs herinde. Det tror jeg, der er. Monster Hunter. Altså, folk de hunter mobs og sådan noget der. Det er vist noget med, at der er rigtig mange af de der,
poison edderkopper her. Og hvis der er det, så skal jeg seriøst væk. Jeg kan høre nogen nu. Jeg kan høre nogen. Er det for risky det her? Er det for risky? Jeg synes ikke, jeg kan se den. Diamond som... Oh, der er en kiste den. Okay, jeg vil gerne lige have den kiste der. Jeg vil gerne lige have den. Og der var simpelthen lidt af hver. Et golden apple. Nice, man. Kan vi bruge kullet? Det kan vi godt. Hvad er det, der står dernede? Der er ikke noget der. Vi skal lige have guldet her. Prøv her. Vi har det sindssygt godt. Det er mega, mega godt, det her. Ja, vi gør lige sådan her. Bum. Og... Jeg kan høre alt muligt. Nøjeren, mand. Mega nøjeren. Okay, vi skal bruge det her guld. Og så skal vi... Altså, vi skal også have fundet en anden mine. En normal mine på et tidspunkt. Spørgsmålet er, om vi skal have et guard. Jeg tror ikke, man kan craft det. Kan man det? Nej, det kan man nok ikke. Sådan der. Der. Bum. Og den her også. Åh, der er nu gået. Hey, okay, så det er simpelthen episoden, der er slut nu. Drenge og piger, jeg vil sige tak, fordi I har set med på første afsnit. Husk at se med på andet afsnit. Det kommer meget, meget snart på kanalen. Og ja, det er simpelthen afsnittet, hvor vi må begynde at nakke hinanden. Så hvis vi ser nogen, så må vi simpelthen nakke dem. Og jeg håber ikke, jeg støder på nogen. Det er derfor, vi skal være nede i minen nu. Tak, fordi I har set med. Vi ses i næste afsnit. Hej.